Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter. Men alle vores sendesider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Eskil Vagn Olsen er ikke særlig gammel. Han startede på Amagermuseet, og så fik han en ledende stilling på Holbæk Museum. Og nu er han chef for 11 museer i Vestjylland. Han har en masse idéer og en masse visioner, og han er en leder, der lytter rigtig meget til medarbejderne og til frivillige. Eskil, du er blevet boss for 11 forskellige steder her i regionen, museer. Hvordan kan man overskue det? Jamen, det kan man, fordi man har nogle, vi har nogle rigtig dygtige folk, mellemledere, så det er jo ikke mig, der sidder og, med fingeren på pulsen i alle afdelinger. Det er der folk, der gør lokalt. Det samler vi så på vores fælles ledergruppemøder, hvor vi lægger de overordnede strategier, men det, der foregår lokalt, det bliver stadig koordineret lokalt. Det er hele delen af Museum Vestjylland. Vi skal have stordriftsfordelene, vi skal være et stort professionelt museum, men vi skal stadig have den lokale forankring, som er så vigtig, og det er det, vi er rigtig gode til i forvejen i Midt- og Vestjylland. Og så har du et image, et renommé, om at du elsker, at der er frivillige på museerne. Ja, jeg kan godt lide frivillige. Det kan jeg af flere grunde. For det første er det jo altid behageligt at møde flere nye mennesker, der kommer. Det giver liv i husene. Samtidig løser de frivillige nogle uundværlige og meget nødvendige opgaver for museet. Ikke sådan, at vi skal afprofessionaliseres, men de kan være med til at skabe liv. De er med til at skabe aktivitet på museerne. Det gør de sådan set i hele Midt- og Vestjylland. Og det er noget af det, vi satser på også i det nye museum. Vi vil simpelthen udvikle vores frivillige arbejde. Vi har en frivillig koordinator, der skal udvikle den måde, vi bruger vores frivillige på. Det er også vores ambassadører. Det er jo vores netværk ud til lokalsamfundet. Og så er det, jeg kan godt lide tanken om, at lokalbefolkningen faktisk som frivillige kan arbejde med deres egen historie. Det synes jeg egentlig er en god tanke. Og så har det faktisk betydet, at der kommer så meget liv og så mange aktiviteter på museerne, at I har været nødt til at fastansætte nogen, så det har været positivt på den måde også. Ja, altså de er jo med til at generere liv i husene, som jo igen kan generere mere omsætning, hvis vi skal være lidt business-minded. Og det kan jo igen sørge for, at vi kan fastholde nogle yderligere medarbejdere, men også at de simpelthen er med til selv at skabe noget aktivitet. De løser også nogle opgaver, vi ikke kunne løse ellers. Altså, vi simpelthen ikke havde de økonomiske ressourcer til. 11 forskellige steder med 11 forskellige slags politik, og blandt andet nogen, som simpelthen synes, at frivillige, det var en pest. Hvordan har I efterhånden fået løst det? Jeg ved ikke, om der er nogen, der synes, det var en pest, men i hvert fald var der jo nogen, der havde mere tradition for at arbejde med frivillige end andre. Det havde man rigtig gode erfaringer med i museerne i Slagelse. Der var flere museumsafdelinger, der var drevet rent frivilligt i det daglige. Og i Holbæk havde man også gode erfaringer. Der er også andre steder, man har brugt dem på andre måder, og det er jo det, der er fordelen med en fusion. Man kan se best practice hos de enkelte, og vi kan alle sammen lære hinanden, og så kan vi gøre vores frivillige arbejde endnu bedre og mere relevant. Museum Vestjylland har sin første frivillige dag for alle de frivillige museet her i år. Og det har så betydet, at hvis det er, at man står med en eller anden udfordring på i Odshad, så ringer man til en af kollegaerne og så siger, hvordan har I løst den opgave? Ja, det kan være en måde. Der er for eksempel, blandt andet i Odshad, vil man gerne opdyrke det frivillige arbejde. Der kan man trække på erfaringerne fra de andre afdelinger og fra vores frivillige koordinator. Samtidig kan man sige, så kan vi også trække på hinandens. Det er jo også fordelen ved at være store. Der var lidt skybrud i Holbæk forleden, og der fik vi jo så hjælp fra håndværkerne i Kalundborg, der kom og hjalp med at stoppe huller. Fordi de andre i Plejebro havde ferie? Ja, lige præcis. Og det er jo fordelen ved at være store. Man har nogle flere ressourcer at trække på. Det større faglige fællesskaber også for håndværkerne, men også for de frivillige. Der er faktisk frivillige, der har været nede og hjælpe på andre afdelinger. Ellers er de jo meget knyttet lokalt, men en gang imellem, det er jo det, der vil være frivillige, de kan selv vælge. Så kan de se en spændende opgave
på afdeling i Sorø, selvom de måske kommer fra Holbæk, og så tager de ned og hjælper der. Og det synes jeg jo bare er fantastisk, hvis det får lov at gro nedefra på deres eget initiativ. Og så kan de vel, når de har været ude og opleve noget, som man ikke plejer at gøre der, så kom hjem og fortælle, nu skal I bare høre, de gør sådan og sådan der. Ja, lige præcis. Og hvis de ordentligt så også fortæller deres venner og bekendte og familie om det, hvad man kan se de forskellige steder, så er det jo endnu bedre, for så får vi flere besøgende. Eskild, 11 forskellige steder. Du skal fortælle os lidt om hver enkelt. Start med Bakkekampen. Bakkekamp 45, ja, det er et af vores besøgssteder. Der kan man komme ud og opleve et arkitekthjem af nu 1929. En af hovedmændene bag Bedre Byggeskik, som er sådan en arkitektonisk bevægelse, eller arkitekturbevægelse, som har været en landsdækkende, men har været meget, meget stærkt i Midt- og Vestjylland, og især i Holbæk-området, men faktisk også i resten af det område, museet dækker, der har den her bevægelse stået stærkt. Der kan man simpelthen se, hvordan arkitekten har boet og tænkt tankerne også bag Bedre Byggeskik. Så er der Odsherred Museum. Ja, der er tre afdelinger i Odsherred. Der er det kulturhistoriske museum, hvor de har en meget flot udstilling om solvognen, bronzealderens mytologi, men også mytologi og arkeologi i det hele taget igennem tiderne. Altså både helt tilbage fra stenalderen og op til bronzealderens idéverden og al den her mystik omkring, hvad betyder solvognen, var det en kalender, eller hvad den fungerer som. Og de to andre? Ja, så er der Kunstmuseet i Asnæs, som koncentrerer sin samling omkring Odsherredsmaleren, som var sådan en gruppe malere, primært fra København, der kom til Odsherred og begyndte at male i 30'erne. Der kom sådan en kunstnerkoloni, lidt af det vi hører fra Skagen og andre steder i landet, så var der altså også en kunstnerkoloni i Odsherred, og det er deres samling koncentrerer sig om. Det er deres liv, deres malerier og deres kunst. Og så er der det tredje udstillingssted, jeg også havde, det er Malergården, som er et kunstnerhjem. Familien Svane flyttede fra Hellerup til landet, kan man sige. Byggede deres egen gård, hvor de skulle være lidt selvforsynende, eller de skulle være selvforsynende, og samtidig skulle de så leve deres kunst og det særlige lys og det særlige liv, jeg også havde. Så kan man komme ind og se deres hjem og høre historien om familien, men også se deres kunst, som jo så hænger overalt i det her hjem. Det ligger fantastisk smukt ud til Lammefjorden. Og så her, hvor vi står, Holbæk Museum. Ja, Holbæk Museum. Hvor du startede efter at være kommet fra Amager. Ja, efter at have været leder i Museum Amager. En kort periode, så kom jeg til Holbæk Museum som leder i 2008. Og dengang, der var du i gang med en uddannelse, som du sagde, jeg vil gøre den færdig, selvom I ansætter mig. Ja, det var en diplomuddannelse i ledelse af museer. Eller leisure management, som det hedder, fritidsstyring. Men altså, det handlede om at kunne, hvordan man arbejder med organisationsudvikling, økonomi, personale, ledelse, alle de her aspekter, som man jo ikke lærer på universitetet, når man læser historie. Og som er vigtige at kunne, fordi det kræver rigtig meget at have overblik over økonomi og alt sådan noget der. Ja, altså man kan sige, hvis ikke økonomien fungerer, så kan resten desværre være ligegyldigt, fordi så må vi lukke, så økonomien er selvfølgelig vigtigt, men det må ikke styre det hele. Der skal også være plads til netop, at vi kan lave de her fantastiske ting. Men det synes jeg faktisk, museerne har været gode til os tidligere, at få rigtig meget ud af begrænsede ressourcer. Vi skal jo så prøve at gøre kagen lidt større, men få endnu bedre udnyttelse af vores ressourcer i hele museet. Du overtog jobbet efter en, der havde virkelig fået gang i Holbæk Museum. Ja, Lene Flores, som nu er forsknings- og formidlingschef på Nationalmuseet. Der var et godt fundament at bygge videre på, må man sige. Ja, det må man sige. Og hvad er Holbæk Museum så? Jamen, Holbæk Museum består af en række historiske bygninger, som ligger samlet i en karré, og det er lidt exceptionelt i forhold til mange andre sådan, museer med mange bygninger, at det er ikke sådan som Frilandsmuseet og den gamle by Aarhus, bygningerne er flyttet hertil. De er faktisk opført på stedet og har hver deres historie helt fra den ældste bygning fra 1660, som er en gammel præstebolig, og så frem til den nyeste, som er Rådhuset fra 1844. Og der er så udstillinger, og det er så også her Museums Vestjyllands Administration ligger, men der er så en række udstillinger, man kan se, ligesom man kan på de mange af de andre lokale museer, den lokale historie. Her er der så særlig fokus på keramik, som har fyldt meget i egnen, og så er der en spændende udstilling, der hedder Arkeolab, hvor børnene selv kan gå ind fysisk og være med til at lege arkeolog for en dag. Når jeg går rundt på et museum, så kigger jeg, og så nå, og så ud igen, ikke? Man tænker ikke på det kæmpe forarbejde, der er for at lave en udstilling og sætte sig ind i alle de der små detaljer, som
kender vil sige, at det er forkert. Ja, altså det, vi publikum ser jo kun toppen af isbjerget, og det, det er det, der er alt det faglige arbejde, der ligger bag. Det tager jo hovedparten af ressourcerne. Det færdige resultat, det står der jo, så man kan se det, men det rigtigt, man kan ikke rigtig se alt det arbejde, der er gjort bagved. Så vi har gjort gennem 2 år og har fat i eksperter, eller mere end 2 år? Ja, den del mangler. Det, det vi så måske kan blive bedre til i Museum Vestjylland, som vi også arbejder med, som ligger i nogle af vores strategier, det er, at vi bliver endnu bedre til at læse forbrugernes, eller vores, ikke brugerne, men vores besøgendes, vores brugeres behov. Så vi har faktisk nedsat brugerpaneler for at finde ud af, hvad skal den gode udstilling eller andre aktiviteter og den slags, hvad skal der til, for at det giver relevans for dig? Og der prøver vi selvfølgelig at se på de målgrupper, vi gerne vil ramme. Vi har rigtig godt fat i nogen, men vi vil for eksempel gerne have flere børnefamilier ind. Så det er dem, vi spørger, hvad skal der til for at lave en udstilling, der giver relevans for jer eller en aktivitet. Det er noget af det, vi arbejder på nu. Så en ting er at lave hele forarbejdet og lave, men undervejs er det også måske at blive endnu bedre til at læse, hvad vil vores brugere egentlig have. Så I laver ikke bare udstillinger for jeres egen skyld, I laver det også for publikum, og de kommer ikke, fordi de ved ikke, den er der. Ja, altså det som de 3 ord, som jeg gerne vil arbejde mere med i Museum Vestjylland, det er professionalisme, relevans og synlighed. Vi skal arbejde professionelt med det, vi laver. Det er derfor, vi er museum. Vi er statsanerkendte. Vi skal arbejde professionelt med alle fag. Det gælder ikke kun formidling og forskning. Det gælder jo virkelig også, hvordan vi tager imod gæsterne i butikken og den slags. Vores PR. Det skal også være relevant. Det skal give relevans for os selvfølgelig, fordi det skal give mening, det med arbejde, man laver. Men det gør det jo kun, hvis det er relevant for vores brugere. Så vi skal sørge for, at det er relevant, det vi laver. De udstillinger, vi laver, dem laver vi jo ikke for os selv. Dem laver vi for vores brugere. Og så er det synligheden, og det er den, vi mange gange ikke har kunnet nå det sidste. Vi skal også sørge for at komme bredere ud og gøre opmærksom på, slå os til trummen på, for at der er rigtig, rigtig meget spændende at opleve i Midt- og Vestjylland på de her museer. Og det, vi kan bruge en masse tid på at lave en fantastisk udstilling eller aktivitet. Hvis ikke vi får formidlet ud, at den er der, så kommer der ikke nogen at se den. Vi er nået til Kalundborg. Ja, Kalundborg Museum er også et af de fine gamle museer. Det holder til i den gamle lensmandsgård, Lindegården. Meget flot og smukt kompleks, og så ligger det jo lige op af den helt specielle kirke, de har i Kalundborg. På Kalundborg Museum kan man se noget om blandt andet om vikingerne. De er i gang med at lave en ny udstilling om korstog og middelalder, for det er det særspeciale, eller det speciale, man vil arbejde med formidlingsmæssigt i Kalundborg. Det er korstog og den del af middelalderen. Og sådan prøver vi at skærpe profilen for de enkelte steder, så man ikke får déjà vu, når man kommer rundt og ser endnu en gammel klunkestue, men at man får selvfølgelig den lokale historiske indblik, men så samtidig en bid af den store historie om Midt- og Vestjylland. Det er et stort arbejde, men det er planen på sigt, at man ligesom bliver nødt til at tage videre for at opleve resten af historien. Hvis man har været i Kalundborg, så skal man så videre til Sorø for at se næste del af den slags. Det er noget, det vi arbejder på. Skærpe formidlingsprofilen. Vil det sige, at du arbejder på, at der bliver lavet en brochure, hvor der står, hvis I vil i den tidsperiode, så er det museum, og så nummer 2, nummer 3, nummer 4, op til nummer 11. Ja, sådan lidt i den stil, eller også et særligt satsområde. Vi har haft det lidt før, dengang det var selvstændige museer, altså hvor Holbæk for eksempel havde bygningskultur, det var oplagt med bedre byggeskik, og Bakkekarmen ligger i Holbæk Kommune. Odsherred havde fritid og turisme, meget oplagt, det er Danmarks største sommerhusområde. Ringsted havde landbrug, og nu er de så middelalder. Og sådan, de profiler vil vi så arbejde videre med, fordi der er jo gjort et forarbejde, men måske gør det endnu tydeligere. Men det er mit indtryk, at de udstillinger, I laver på de enkelte museer, de vandrer rundt, så andre museer til deres lokalbefolkning kan vise den samme udstilling, så ikke den bare bliver vist én gang, men måske 3-4 flere gange. Ja, og det er jo netop igen det med ressourceudnyttelsen, at vi arbejder hele tiden på at blive bedre til, i stedet for at lave 5 små særudstillinger hver sted, så laver vi måske 1-2 rigtig gode. Stadig plads til enkelte lokale udstillinger, men 2-3 gode om året, som kan vandre rundt. Og så hver andet år en stor, flot udstilling, der virkelig kan bære dig og måske også tiltrække publikum uden for vores region. Ringsted Museum? Ringsted Museum og arkiv. Der kan man se noget om, altså Ringstedegnen har jo haft meget fødevareindustri, så der har vi en del om landbrugets mekanisering. Der er ved at komme en ny udstilling om Ringsteds historie. Og så er der arkivet, hvor man kan som borger gå ind og søge sin egen historie, sin slægts historie. For hjælp til det. Og så er Ringsted Museum og Arkiv rigtig gode til at arrangere festivaler. Hver andet år er der middelalderfestival, som hele byen deltager i, og det trækker 10.000 gæster cirka hver gang. Det er en stor mundfuld, men det hver andet år kommer der sådan en festival der også. Hvor meget trækker
Ringsted Museum på kollegaerne i dag, når de laver den her festival, fordi i mange år har de lavet den uden at kunne trække på jer? Ja, de trækker ikke så meget her første gang i år. Det er jo noget af det, vi øver os på hele tiden, hvor vi kan bruge hinanden. Men det er klart mere og mere, er det jo sådan, at vi skal i stedet for hver især at lave noget i afdelingerne, så puljer vi sig. Nu foregår det i Ringsted. På det tidspunkt næste gang, så er det måske Kalundborg til deres korstogsfestival. Så er det måske Holbæk, man satte sig senere. Sådan, at vi kan pulje og gå all in, når man så må sige. Så vi virkelig kan gå ind endnu stærkere hver gang, i stedet for sådan at sprede, når man så må sige, lavestegn tyndt hver gang. Slagelse Museum? Ja, Slagelse Museerne, der er faktisk også tre afdelinger. Den mindste, det er Flakkebjerg Skolemuseum, hvor man kan opleve en forskole, som den så ud for 100 år siden. Det er en oprindelig skole, og der har vi en del undervisningstilbud ude, hvor skoler kommer ud, især i, når det nu er 200 år for skolereformen, der kommer mange besøgende derud. Men det skal man så bestille tid til, for det er ikke åbent i det daglige, man kan ikke komme forbi. Og så er der Skelskør Bymuseum, ligger rigtig smukt også midt i Skelskør By, også i en gammel fin renaissancegård. De har søfart, fiskeri, og selvfølgelig også egnens historie. Og så er der Slagelse Museum. Det er det, jeg kalder vores mandemuseum. Der kan man se noget om håndværk og industri. De har en meget, meget flot håndværkergade, hvor man simpelthen kan gå ind i de enkelte værksteder og se, hvordan man tidligere har bedrevet de forskellige håndværk. Og så er der masser af maskiner og den slags. Hvad man ikke ved, når man kører på landevejen og tænker, eller entreprenørerne siger, se nu er blevet færdig, det er, at I ligger og graver med små teskeer rundt omkring i landskabet. Ja, nogle gange er det faktisk gravkøer, fordi så får man jo entreprenøren til at trække nogle søgrøfter, og så derefter går man ind, hvis man finder noget, og går lidt mere forsigtigt. Hvad er søgrøfter for noget? Det er sådan nogle, nu er jeg jo ikke arkeolog, men det er jo, det trækker man nogle prøvegrøfter i landskabet for at se, om der er nogle spor, om det er her, vi skal gå ekstra forsigtigt til værs, er det her, der måske er noget. Man kan også afklare, at der nok ikke er noget i området, fordi man kan ikke udgrave hver eneste kvadratcentimeter. Så man bruger de her grøfter til at få en indikation af, hvor er der spor efter vores forfædre. Det er der mange steder. Det vil sige, når man ser nogle snorlige rækker, hvor der er gravet, og så jorden ligger op på siden, det er så jer, der skal ud og se, om der er noget spændende. Det er ikke aspars, der er på vej der. Det er arkeologerne, der er ude og se, om der er spor efter vores forfædre i jorden der. Det er bare en afdeling, som er vigtig. Hvad andre afdelinger har I? Så har vi jo, vi mangler også Sorø Museum, som er også indrettet i en gammel, det er en gammel kro fra Christian IV's tid. Der har de en fin oldtidsudstilling, også en arkeologisk udstilling. Og udstillinger om egnens historie, og de ved at indrette nye lokaler, som er renoveret her, til at vise mere om Sorøs historie. Og det ligger meget centralt, Sorø Museum? Ja, det ligger lige på hovedgaden. Ja. Så man kan næsten ikke undgå at komme forbi. Det er en meget, meget smuk, gammel gård. Eller kro. Alt det, du har fortalt her, hvor kan man læse mere om det? Det kan man selvfølgelig læse om på vores nye hjemmeside, vestmuseum.dk, hvor vi har samlet alle oplysninger om de her besøgssteder og museerne. Ja, det var Eskil Vagn Olsen, og vi prøver på at lave nogle historier på de forskellige 11 museer. Han har i øvrigt en plan om at lave en skolebus, så skoleeleverne kan blive transporteret rundt til museerne. Så skal vi til noget helt andet, og det er til en anden aktivitet i Holbæk. Det er nemlig Holbæk Teater. De har fantastisk mange aktiviteter. Brian og Christoffer, de to direktører, der startede for lidt over 3 år siden, har gjort det virkelig godt. Christoffer, for vores skyld, der har du været ude på trykkeriet og flået 2 våde kataloger ud af 50.000. Ja, det er de aller første kataloger, jeg står med her. De dufter stadigvæk af tryksværte, helt friske. Men jeg synes bare, at når nu du kiggede forbi, så ville jeg lige have et eksemplar klar. Ja, det er god service. I har gjort det rigtig godt, så Brian og dig. Og I har gjort det så godt, så I samarbejder med 2 andre teater nu, så kataloget er blevet endnu tykkere og større. Ja, da vi kom til her for 3,5 år siden, der blev der i området her uddelt 3 sæsonprogrammer med professionel scenekunst.
så de sidste par år har vi fået samlet så Holbæk Musik- og Teaterforening, som er en gammel musik- og teaterforening, der mange, mange år har leveret professionelle scenekunstoplevelser her i Holbæk og Holbæk Teater. Vi har samlet gennem flere år nu vores udbud i et katalog. Nu har vi fået børne- og ungdomsteateret Fairplay med, som også har til huse i Holbæk, med i kataloget. Så vi kommer med et katalog på gaden, som indeholder alt det professionelle scenekunst, man kan opleve i Holbæk og omegn. Forhåbentlig til glæde for brugerne, så det samlet et sted, så det nemt orienterer sig i, hvad for nogle tilbud der er. Og I har et rigtig godt tilbud, og det startede I med, og det var et guldkort. Kan man bruge det også til Fair Play? Nej, det kan man ikke. Vi har valgt ligesom at dele det op, som man kan se, så der er to forsider og ikke nogen bagside. Og det har vi gjort for at klargøre, at det er to forskellige huse. Man kan sige, at vi vil nødig have, at folk kommer til at køre forkert. På den måde kører vi også hver vores billetsystem, i hvert fald i første omgang. Det kan godt være, at med tiden, at vi finder ud af, at vi kan gøre det endnu nemmere for publikum, men i første omgang har vi synes, at det er det nemmeste for publikum med to billetsystemer, når vi har to forskellige huse. Så det skulle gerne være til gavn og ikke til forvirring. Og derfor kan vores billetter bruges hos os, og Fairplays billetter bruges hos Fairplay. Men det må være en fordel for Fairplay, fordi de kommer ud til rigtig, rigtig mange, hvad de ikke ville have gjort, hvis de skulle have kørt det alene. Lige præcis. Lige præcis. Jeg tror, at fordelen eller udfordringen for os, der præsenterer kultur, det er altid at få fortalt historien eller få budskabet ud, at vi eksisterer, og at vi har noget på plakaten, noget på programmet. Og der er det klart, at når man løfter i flok, så kan man løfte meget mere. Og det er klart, at for Fairplay, så er det da en fordel at komme med i vores program. Og for os er vi rigtig stolte over at få Fairplay med i vores program, fordi vi synes, at vi vil rigtig gerne vise det kæmpe udbud, der er, og så forskellige forestillinger, man kan gå og se. Og det, hvis vi nu spiller en rigtig tung voksenforestilling, og man står med to børn, så er det bare dejligt, at vi kan sige, jamen, så skal det gå hen på Fairplay. De spiller noget i aften eller i morgen formiddag. Ja. Og de har faktisk gjort det rigtig godt og været meget aktive i området. Ja, det er jeg glad for, at du har lagt mærke til. Jeg synes, at man samlet set kan mærke, at kulturlivet er begyndt at arbejde sammen og løfte i flok. Og jeg plejer at sige lidt friskt, at hvis man vil lave de her fyrtårnsprojekter, som der bliver lagt mærke til, så skal man stille stenene oven på hinanden, i stedet for at sprede dem ud over hele marken. Og hvis man putter stenene oven på hinanden, så skal der nok komme nogle fyrtårn til sidst, som folk lægger mærke til. Og jeg synes, med sådan en tyk katalog her, og med sådan et stort udbud af scenekunst, så bliver vi helt sikkert lagt mærke til. Men Christoffer, det er jo Brian og dig, det er jo jeres egen skyld, I har succes, fordi blandt andet har I været på Folkemødet på Bornholm som det eneste teater, og samarbejdet med nogen derovre med en forestilling, som er blevet en gedigen succes hos jer. Det er sådan, at vi lavede en dokumentarteateroplevelse. Jeg kalder det ikke forestilling, for forestilling det er noget, man skal forestille sig, men det her det er en dokumentar, hvor man får en ærlig, sand historie lige nu fortalt, råt for usiddet, af de to mennesker, som har haft det inde på egen krop. En forestilling, som vi kaldte Ultimatum, som handlede om alkohol i familien, om at der står en far og hans datter, som har været igennem en frygtelig, frygtelig periode i deres liv, hvor faren drak, og det går selvfølgelig ud over de nærmeste, og det går selvfølgelig i særlig grad ud over familien. Den forestilling havde været med på Folkemødet på Bornholm, og det er klart, det er et sted, hvor man taler om de politiske udfordringer, og hvor foreninger som Blå Kors og Tuba og alle mulige andre, der også interesserer sig for det her, er. Og i samarbejde med Tuba havde vi så sat forestillingen op på Folkemødet, og til stor succes, må jeg sige. Og efterfølgende har vi fået rigtig mange henvendelser af dem, der oplevede forestillingen derovre fra hele landet, som godt vil have den ud og spille den for pædagoger, socialarbejdere, politibetjente og så videre. Folk, der kan lære af at se den her forestilling, eller få et indblik i ind bag familiens facader, fordi er der noget, som misbrugere er, så er det gode til at stille facader op, så de skjuler deres misbrug. Det, man kan sige, det er, at forestillingen kan jo bruges både af, som du siger, pædagoger og politi, fordi der er debat bagefter, hvor man kan få uddybet nogle spørgsmål, man har. Ja, lige præcis. Det er en forestilling, som vækker enormt meget debat, og vi har valgt at lægge det ind som en del af forestillingen, men også fordi vi oplever, at
når vi tænder salslyset, så ser vi, at folk sidder med tårer ned i øjnene og er blevet enormt berørt af historien og være så tæt på historien. Så det er en god måde lige at lande sammen på, også selvom man ikke nødvendigvis har et spørgsmål eller noget at sige, så lige at sidde og sunde sig, inden vi lukker dem ud i, kan man sige, det pulserende liv igen. Så det er en god måde at lige få landet sammen, og også få fjernet nogle af de, altså mange, som har haft det inde på livet selv, eller har holdninger til det selv, kan enten være provokeret eller udfordret af forestillingen. Og så får man også lige fjernet nogle af de uenigheder, der kan være kommet med salen, eller hvorfor sagde I sådan der, var det for at provokere mig, eller når I opfordrer til, at man griber ind, hvordan skal man så gribe ind, for det er så nemt at sige, at man bare skal gribe ind, eller de der ting. Så det bliver en fælles oplevelse, hvor vi opnår en eller anden form for enighed mellem udsagn og modtager, og det synes jeg, man er forpligtet til, når man tager svære emner op og ligesom siger, hvis vi gerne vil noget med det, så skal vi også turde følge det til dørs. I den kommende sæson, der tager I et andet svært emne op. Det er folk, der synker og synker, men stadigvæk vejer det samme. Ja, vi tager fedme op som en dokumentar. Og det er sådan, at vi har fået Caroline Lindberg, som er kendt fra Lev Livet på TV2 Øst, i hvert fald herude lokalt. Hun har været oppe og veje i nærheden af 135 kilo, og nu er hun på vej ned mod de 77 kilo. Og sammen med hende, så laver vi en meget ærlig fortælling om, hvad er det, der gør, at man kommer op og vejer 135 kilo? Hvad er det, der skal til, at man pludselig stopper op, kigger på sit eget liv og sit eget mål omkring livet, og så får vendt om og sagt, nej, jeg vil noget andet med mit liv, og jeg vil tilbage og have et aktivt liv og et liv, som, hvor jeg kan se mig selv i spejlet og sige, jeg ser godt ud, og jeg er klar til at komme ud og være en del af livet og møde andre mennesker. Men det må være billigere at holde vægten ved lige, i stedet for at skal ud og købe nye klæder, når man taber sig? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. At der kan jo selvfølgelig, der er altid omkostninger ved at ændre sit eget liv. Men det er noget af det, vi kommer ind på i forestillingen, så det vil jeg ikke stå og fortælle alt om her. Hvad indeholder dette kæmpe katalog ellers? Jamen vi lægger altid vægt på, at det indeholder en kæmpe stor bredde, og så lægger vi vægt på, at det har en kæmpe kvalitet. At de ting, vi præsenterer, det er noget, vi kan stå inden for og sige, selvom det er den genre, eller den genre, eller den genre, så er det i hvert fald i orden. Og når jeg siger, at det har en stor bredde, så er det fordi, vi blandt andet har nogle dokumentarforestillinger, som dem, vi selv producerer. Vi har nogle store familieforestillinger, vi selv producerer. Blandt andet kan man få et gensyn med Rasmus Klump, som vi har produceret herude, som har spillet ind i en glassal i Tivoli. Den kommer herude og spiller igen, inden den skal videre til Musikhuset i Aarhus og spille. Så har vi en masse gæstespil. Vi har gæstespil, som er så vidt forskellige som komedier over til moderne dans. Røgmert-vinderen fra 2013 inden for danseforestillinger kommer hertil. Vi har et internationalt gæstespil fra England, som er enormt specielt. Både det har vundet flere priser, så vi ved, at kvaliteten er i orden. De leger med hele teaterformen. Dukketeater projicerer det op som film, så man sidder egentlig og ser på en film, der bliver lavet live med dukker, hvor stemmerne bliver lagt til live. Så det minder ikke om noget andet, jeg har set. Vi har vores egen store familieforestilling. Man kan sige, at nu har vi prøvet kræfter med flere store børnebøger, lige fra Cykelmyggen Egern og Rasmus Klump. Nu kommer Børnebibelen som teaterkoncert med tekst af Johannes Møllehave og med sat musik til af store danske komponister, Peter A.G., Lars Lilholt, Kreuzfeldt, Lise Dan Danel. Alle mulige kendte artister har sat musik til Johannes Møllehaves vers, som fortæller i første akten det gamle testamente, og i anden akten det nye testamente. Fordi vi tror på, at det er en historie, der godt tåler at blive fortalt, fuldstændig ligesom andre gode historier skal fortælles på et teater.